Ja, jeg var lille. Der blev et purk der. Der fik jeg en kondom. Og så kunne jeg sådan, min mor sagde, far, så jeg også, kast du lidt med det. Ja. Det var også meget sjovt. Jeg gik rundt sådan en dag, hvor der holdt den ene side op af, sådan helt faldende solen her. Og det var sjovt det så. Så gik det nogle år, sådan cirka 6 år. Ja. Og så tænkte jeg, nå ja, det var værd, jeg lige fik en kondom mere her, så jeg kunne kaste lidt med. Men det gjorde jeg ikke. Så derfor, så skulle jeg så prøve noget andet. Jeg skulle ligesom lave noget gøjl, ikke også? Det kunne jeg jo godt se. Altså, ja, jeg har jo set det før. Så var ligesom at lave noget gøjl. Så, ja, det ikke. Jeg tænkte, en kondom, to hænder. De var så seje, at de kunne sejle omvendt på tømmerflåden. Men det var svært at være bag to. De oplevede mange ting. Godmorgen. Jeg var klar til at fortælle en lille historie. Det er faktisk et udpluk af en historie. Og den er skrevet af Slikkorna i Småland. Og eftersom de 3 første vers lige strøg, så synes jeg faktisk rimelig godt om vers 4. Fordi det fortæller rent faktisk en del om liv. Det starter mig ude veje. Næste dag, så har vi også Lassebassen, vores nede bageklæde. Ja! Og så vi også nogle andre sjove ting. Jeg er 11 år. Jeg er 12 år. Jeg er 13 år. Jo! Det er helt forkert her. Der er hvorfor. 1, 2, 3. Kan I gå? Rigtig, så laver han en stå. Og de har lavet et musikalt eventyr, og det er Frans Jørgensen.
nå derop.
større byer, hvor faden lidt. Og det var der altså i Nibe. Det vil sige, når man havde sådan en romersk by, så har man brug for vand. Og romerne skulle skaffe vand, og til Nibe, der skulle de stille vand op i YC, som vi kørte forbi her for et godt stykke tid siden. Kan du lige skubbe på? Nej, du møder, nej, du kan bruge det. Men hvis I kan overleve. Der er lige stor på. Det var nok alligevel. Sten er ja, okay, men... Hey, der er godt, hvis der er nogen, der kan, der er et godt billede her. Lige, og så med folk, der står. Ja, for sødt under. Jeg skal nok tage billeder. Det ved jeg. Så har du det. Jeg har taget bukser med, så har... Ja, det har du. Det er der regner, eller hvad? Er der ikke flere? Hvor er de henne her? Lidt længere tilbage, så. Lidt længere. Ja, lidt længere. Hvor er de henne? Hvorfor er der ikke en afstand? Der er også en på vej op til højre.
Jeg vil ikke huske det. Ja. Det var jo det, der ikke var forskel på, hvordan man gør det. Det er den
He counted out his money and he made a pretty penny. I put it in my pocket to take home to darling Jenny. She saw and swore she'd love me, she'd never deceive me. The devil take the women, oh they always like so easy. We shall ring a hurrah. I call it daddy-o, I call it daddy-o, that's what's feeling the joy. But it didn't matter. Pretty Diana, I love you. Hasta mañana, I hope that we do. Now that I found you, it's all up to you. Pretty Diana, I love you. Hasta mañana, I hope that we do. Now that I found you, it's all up to you. Pretty Diana, I love you. Hasta mañana, I hope that we do. It's all up to you. Next way to me. What we're dealing with here is a total lack of respect for the law. Hvad? For 7 søren da. Vi skal have noget der vasketøj. Ja. Det ser godt ud. Det ser rigtigt. Jeg tager noget håndbold. Jeg ved, hvor der er en konfirmautomat. Okay, kom med mig. Vi skal lige passe på her, dog. Jeg tror, der er noget. Ja, jeg tror, der er. Jeg har det på fornemmelsen. Værsgo. Pis. Kommer tilbage. Jeg vil love. Det er fandme ikke op. Hvad er det? Jeg tror, der er nogen, der opdager os.
Goddag. Vi kommer fra Station X. Du kender godt, hvad hedder den tv-kanal, der kører det mest berømte lige for tiden? Nej, det er så dit problem. Hvad hedder det? Vi kommer her for at spørge dig om en lille ting. Vil du gerne være med til det? Ja, selvfølgelig. Godt. Vi har hørt fra pålidelige kilder, der har set ecstasy nede i byen. Er det noget, du har set? Jeg har ikke set noget. Har du nogensinde prøvet det? Jeg har aldrig prøvet noget. Er du blevet tilbudt det? Jeg har aldrig blevet tilbudt noget. Jeg har prøvet det meget lang tid. Men har du fået noget, mens du har været dernede i byen? Jeg har aldrig fået noget. Du har intet fået? Aldrig. Det var ærgerligt. Undskyld, jeg spørger, men er du ikke gået ind på det forkerte toilet? Jeg er anonym. Det har intet med det at gøre. Vi vil gerne have nogle sandheder. Det er det, vores program det går ud på. Kom her! Vi kommer fra, Station X, kanal 5. Kom nu! Vi kommer fra kanal X, Station X, kanal 5. Vi vil gerne have lov til at stille dem en enkelt spørgsmål, hvis du må have lov til det, hvis du kommer på kamera. Det bliver en udsendelse senere på året. Ja. Vi kommer angående, ecstasy. Vi vil gerne spørge, du kommer meget nede i gaden dernede i Aalborg. Ja, jamen, jeg studerer her, ikke? Jeg er jo normalt, altså, jeg kommer fra København, ikke? Men bosat her i Aalborg. Så studerer jeg her, og... Du studerer? Og jeg går meget i byen, og det er fedt, altså. Det er rigtig fedt. Kanonsted. Vi skal høre, har du nogensinde set pillerne ecstasy? Nej, aldrig nogensinde. Har du fået en tilbud? Jeg har lidt, altså, jeg kan godt lide at... Drikker, det er helt seriøst. Men jeg har aldrig nogensinde kunne få fat i noget, altså selvom jeg har virkelig prøvet nogle gange, ikke? Og virkelig prøvet at hensydes. Har du prøvet? Ja, jeg har prøvet at give dem nogle hensynninger, altså ned på diskotek, men der er simpelthen... Der er lukket for det varme vand, synes jeg. Altså simpelthen, det vil jeg godt lige gøre. Du har heller ikke set nogen, der har prøvet på at... Nej, aldrig. Under bordet? Jeg er virkelig... Altså jeg er selv gået meget under bordet meget, ikke? Ja. Men jeg har aldrig fundet noget under bordet heller, altså der har ikke været noget. Det vil sige, du har simpelthen ikke fået noget nede i byen? Nej, aldrig nogensinde. Aldrig nogensinde? Nej. Og du kender heller ikke nogen, der har fået noget? Nej, nej. Det var bare det, vi skulle spørge om. Vi siger mange tak for hjælpen. Ja, så tak. Jeg har fundet en her. Kom med. Goddag, vil du komme herned? Jeg vil gerne stille dig et spørgsmål. Ja. Du er på vej, det ser altid ud. Vi kommer fra, kanal X. Det hedder kanal 5, og det er Station X, vi har. Det er et program. Jeg ved ikke, om du har hørt om det. Det er 2? Nej. 1? Nej. Kanal 5. Det er den nye kanal, der lige Ja. Okay. Vi vil gerne stille nogle spørgsmål. Må vi det? Ja, selvfølgelig. Godt. Ip. Du hedder Ip. Goddag, Ip. Hej. Ip? Har du set noget til ecstasy nede i byen? Nede i gaden? Aalborg Gade? Overhovedet ikke. Du har aldrig set noget? Kender slet ikke noget til det. Har du? Du har ikke hørt eller set noget til ecstasy nede i byen? Ikke en skid. Ikke en skid. Det er altid. Har du prøvet det nogensinde? Nej. Nej? Aldrig. Det har du ikke. Kender du nogen, der har prøvet det? Nej. Kender du nogen, der har set det, fået et tilbud? Har du fået et tilbud? Nej. Det har du heller ikke. Nej. Du har simpelthen aldrig haft noget kendskab til det på nogen som helst måde. Nej. Det er bare altid. Ved du hvad, vi siger mange tak, vi må videre i teksten. Ja, det er rundt. Godt. Hej. Hej. Goddag og velkommen. Det her det er Station X på kanal 5. Vi er kommet ned i Jomfru Ane-gade, hvor vi vil se, om vi kan finde ud af, om der er så mange stoffer, som der bliver snakket om. Det er jo ikke sikkert, men vi har spurgt nogle mennesker, de har sagt nogle andre ting. Men nu vil vi simpelthen gå ned live og finde ud af, om der sker noget. Vi har fået fat i Pia Nissen her, som gerne vil gå ned med skjult kamera, som hun holder der, så flot. Og hun går simpelthen ned og spørger samtlige mennesker, om hun kan få fat i nogle stoffer, ecstasy eller hvad det ellers er. Og vi siger tak her fra Søren Spætte, Station X, kanal 5. Hej. Vi har simpelthen sendt Pia afsted nu på den mission, hun nu skal hernede i gågaden, og hun er på vej.
Kanal 5, jeg ved ikke om du har hørt om kanalen nogensinde? Nej. Det har du ikke. Vi har lavet et dokumentarprogram hernede i Jørgen Granegade, hvor vi har set dig gå og sælge stoffer. Er det noget, du kan bekende? Nej. Hvad hedder det? Jeg står her med kameraet, som vi har optaget dig med. Nej, det er ikke sådan. Du var i gang med at... Jeg er fra den sted, jeg kender ingen af det der. Du kender ikke noget til nogen stoffer? Det tror jeg ikke helt på. Vi har det på video. Du kan komme med ud i bilen og se det. Du er helt sikker. Kameramand, kom med her. Han er vist ikke af. Hallo? Hey! Hvad er det interview? Det er jo Stine. Hun er fantastisk til det her med julestjerner. Og Maria, og Maria. Der er jo Line. Hej Line. Line, hun har fødselsdag i dag. Se, jeg har lavet stjerne. Camilla, du er på? Er jeg på? Ja. Hej. Hej, hej. Når I sidder og ser noget, når I sidder gerne. Se her, vi skal dekorere opgangene. Hvor flot. Ja. Se, hvad jeg laver. Jeg laver grønne. Hvad nu? Stjernestil. Jesper, skal du ikke lave noget? Det er godt. Camilla. Jeg skal have en taxi. Se, hvad jeg laver. Ej, hvor er det flot. Jeg skal have en taxi. Ja, det er manden på Nord. Er det ikke så at komme til Nu med den kniv der. Steffen, han er også kreativ. tak. Og Bitten er kreativ. Jeg bliver bare ved, jeg skal lave måske 8 kilometer i lang. Jeg vil lave en collage. Jeg har julepækning på. Hej. Men de er alt for lange. Kenneth kan vise, hvordan man laver en julestjerne. Ja, det kan man i hvert fald. Prøv lige her. Du kan da bare lave det. Det skal ikke sådan her, det skal over. Min første julestjerne. Det her er Regitas julestjerne. Ja. Rigtig glædt. Det er flot. Nej, sådan skal man ikke gøre. Jeg forstår ikke, de er der så. Og lige nu hun tegner og fortæller. Tak. Er der æbleskiver og gløk? Ja, på frugtgas. Nej. Nu kigger 200, altså vent det lang tid. Nu er det lang tid. Hvor er resten af æbleskiver? Godt til bunden, som far må pleje at sige, der ligger det nede. Er der ikke flere? Jo. Nå, det har bare ikke fået nogen. Det er lidt varmt. Der kom der æbleskiver. Giver det ikke nummer 3, 4? Sådan er det altid. Nu kommer de altid på den anden side bagefter. Så venter jeg. Eller vil du egentlig trække? Ja, det er fedtet ind. Jeg venter. Det er aldrig fået en Jamen, jeg har lige stået og kigget på det andet hold, og jeg synes, de ser rimelig habil ud. Så det Hvordan vurderer du det andet hold? Det andet hold? Ja. Bedre end os, tror jeg. Jeg synes, nu kommer de løbende forbi her bag mig. Jeg synes, de virker en anelse slappe. Jeg tror ikke, de har en chance over den. Altså, jeg kan jo fortælle, at vi har fået kål til aftensmad. Det er helt klart en bagdel. Ja. Det er en bagdel, ja. Hvordan vil jeres spil komme til at fungere? Jeg tror, det vil komme til at fungere sådan rimelig godt, når vi har bolden. Men når vi ikke har bolden, så tror jeg, vi bliver ret stillestående. Okay.
Og Michael, han er varm over det hele. Målmanden. Ja, altså jeg har ikke lige kigget på ham i aften, men han ser meget frisk ud, må jeg sige. Det ser rigtig godt ud. Og de er simpelthen klar til i aften, de gode her. Den er på banen. Ja. Prøv at se Steffen, han halter lidt, han halter lidt bagefter. Jeg tror ikke, at han bliver aftens store joker. Det tror jeg ikke, han gør. Nej, men der er nogen, der vil gøre. Kan du ud på rigtig gode chancer. Og uden at score. Så jeg tror, han er tændt i aften. Jeg tror, han er rigtig tændt. Og så må vi håbe, at han kan vise noget fornuftigt spil. Nej, jeg mener nok, det skal gå. Godt spiller og alt det der. Hva? Godt spiller og alt det der. Godt spiller og alt det der. Ja. Jo, kan vi få et stifortip? Stifortip 3-0 til os. Okay. Hvad med målscorerne? Nej, det kan jeg ikke sige. Det kan du ikke svare på? Nej. Men Bumba, han starter jo igen. Hvad med banen? Hvad synes du om den? Den er okay. Så Jesper, du scorer. Jeg har ikke tid til med ham. Ja, godt tage det der, så. Videre på den, så. Ja, okay. Nej, Uffe. Godt lukket af, Flemming! Flemming, kom! Kør bare igennem, Flemming! Hold! Ja!
og ildebrød med kraft. Og som gammel klejt. Jeg bliver meget snart majestæt. Er vi smukord? Ingen siger gør det, jeg må mene det. Ingen siger se her, det ikke forstår jeg. Ingen siger stop det, ingen siger bliv her. Bliv så her. Frihed hele dagen lang. Jeg besværmer slagets gang. Jeg tror. Og jeg vil tage en snak om slid og slæb. Og du en kongemode tager gode råd fra fuglesnæb. Hvis kongehuset går den vej, tror jeg fra ud af jobbet, ud af Afrika. Jeg får et sammenstød. Den knægt er min, han er let. Jeg bliver meget snart majestæt. Til kongens død. Jamen, er han syg? Nej, Joyce, vi myrder ham og Simba med. Ved I det? Hvad skal vi med en konge? En konge, la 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 la. Idioter, der skal være en konge. Jeg skal være konge. Sætte. Jeg skal være konge. Hold jer til mig. Sådan. Længe leve konge. Forstander her i 7 år, og efterhånden været i højskoleverdenen i 22 år, men jeg står deroppe endnu. Og så har vi, hvis I lige kommer op på Strive, så I lige kan præsentere jer, kan I ikke lige komme op og gå op forbi lærerne. Jeg ser, hvem der kommer først. Dieter, han er hurtigst. Det er han også, når vi løber Limfjordsløb 14 kilometer. Der er Dieter den skrabste. Dieter, han har efterhånden været her siden 1982. Og Dieter har som hovedfag fodbold, og han har løb, og han har video og film og så videre. Og så er Dieter gik. Så er det rimelig hurtigt. Jeg kan godt fortælle mange gode historier om. Så har vi Anders Dahl, som har været her siden 1991 sommeren. Anders har i år været kursusleder for seniorældreidrætsdagholdet, så han har ikke haft ret mange timer med de unge på højskolen. Har vi den yngste skud på stammen, det er Pernille Juhl. Pernille startede i sommer og har haft aerobic og volleyball og værdier og basis. Ja. Så er det Birte Bak, og Birte Bak har været her siden 1983, er det korrekt? 85. Og Birte, hun har haft svømning og form og farve, livredning. Nu skal jeg se, jeg tænker mig godt om. Ikke mere end? Nej, det var godt nok. Så er det Carsten Larsen, der har været her siden 1989. Og Carsten har haft badminton og friluftsliv og værdier og basishold og løb.
Så har vi Jørgen Svendsen. Det er min daglige bridge-makker. Han kan ikke spille bridge, men han er bedre til andre ting, blandt EDB. Jørgen er oprindeligt ansat som vores EDB-mand med undervisning i EDB, men har desuden så på det her hold været underviser på seniorældreidrætsdagholdet oveni. Så har vi Erik Christensen, og Erik har været lærer her siden foråret 1983. Og Erik har haft badminton og friluftsliv og squash, tennis og golf. Så har vi Kim Jensen. Og Kim er deltidslærer i øjeblikket. For nogle af jer kender ham måske. Han er ved at være en mediepersonlighed i de sidste par år, fordi han er assistenttræner for damelandsholdet i håndbold. Og Kim har så derfor nedsat tid i øjeblikket, men her på håndboldholdet, og så har han friluftsliv med klatring. Og så har vi Sanne Rasmussen, og Sanne har været lærer her efterhånden siden 93, 94, 94, 93. Ja, tiden går stærkt til hende. Og Sanne, hun har, musik og musical, og Ida på tværs, og kor. Og så har vi til sidst Peter Søvald. Og Peter, han er deltidslærer. Han har været fuldtidslærer indtil sommeren 96. Så tog han til København, fordi Peter optræder blandt andet med at fortælle eventyr, holde foredrag og så videre, men han kan ikke undvære sig op, så han vender tilbage så snart han kan, og nu er halvtidslærer med musik og duer på. Så mangler vi en enkelt lærer, det er Lasse Høj, som har crosstræning og basishold. Lasse, han står i øjeblikket fader for sin søsters førstefødte, til barndåb på nuværende tidspunkt, så han har fået fri dag. Så ham må jeg undvære. You and me and a bottle of wine will hold you tonight. Well, we know I'm going away, and how I wish it weren't so. So take this wine and drink with me. Let's delay our misery. Say tonight, and by the break of dawn, come tomorrow. I'll be gone, save tonight, and fight the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone. There's a lot on the fire, and it burns like me for you. Tomorrow comes with one desire, to take me away. It ain't easy to say goodbye, darling, please start to cry, 'cause girl, you know I got to. Lord, I wish it wasn't so. Say tonight, and like the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone, save tonight, and like the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone, and tomorrow comes to take me away. I wish that I could stay, girl, you know I got to go. Lord, I wish it wasn't so. Say tonight, and like the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone, say tonight, and like the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone, say tonight, and like the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone, say tonight, and like the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone. Tomorrow I'll be gone, say tonight. Say tonight.
alene for dig. Der brænder et lys i natten. Det brænder alene for mig. Og puster jeg til det, så flammer det op og flammer alene for mig. Men taler du stille og hvisker du tyst, er lyset pludselig mere end lyst og brænder dybt i mit eget bryst, alene for dig. Jeg skal læse et digt op af Halfdan Rasmussen, der hedder Noget om at gå for vidt. Det folkeligste folkelige er at formå en yndig pige til at gå med i fældeparken og lægge hende ned på marken og sætte sig ved siden af og spørge, nå, hvad vil du have? Et smækkys, en vaniljeis, en flyvetur til paradis, et køleskab til elefanter, en gylden ring med diamanter, en pose bolcher af de stærke, en slurk af farmands lommelærke, en slikkepind, et smækkys til. Ønsk dig hvad du vil. Helt folkeligt bliver denne leg dog ikke, hvis hun rejser sig og dybt alvorligt, uden skæg siger, et digt af Shakespeare. Godsen, mine damer og herrer, jeg vil gerne have lov til at præsentere det skøre band. På keyboard har vi Grønland. På klaver har vi Sanne. På bas har vi Karin. På guitar har vi Tino. Og på trommer har vi Torben. Og på snak har vi Line. Wow, yeah. Jeg sidder her alene i nat. Udenfor tager vinden fat. Kærligheden er kun på træk. Kommer og forsvinder så væk. Da du var min helt alene, fik du verden til at smile. Men det kunne være så meget mere, hvis bare du var her. Kom nu hjem. Hvad har egentlig sket den dag? Tog dit gode tøj og stak af. Mødtes af og til igen. Jeg er alene, du med din ven. Da du var min helt alene, fik du verden til at smile. Men det kunne være så meget mere, hvis bare du var her. Kom nu hjem.
Jo. Jeg har læst et digte af Benny Andersen, og den hedder Årstiderne. Vasketøj vejer for vinden. Småbørn får knupper på kinden. Piger bliver drillet, og fodbold bliver spillet. For nu er det sommer i Danmark. Dagene falder så dystre. Skolebørn vil ikke lystre. Tøj bliver forældet, og tårer bliver fældet. For efterår er det i Danmark. Skilsmisse, dødsfald, romaner. Hose og nedfrostede planer. Næsten bliver drøbet, og tuden bliver døbet. For nu er det vinter i Danmark. Blomster på æg og i potte. Banke bliver mange i måtte. Planer bliver sået og digte forstået. For nu er det forår i Danmark. Flyt så det lokum. Tyksak. Tyksak? Hvad siger du tyksak til? Jeg er elsker og elsker og tusinders rensdyr. Mig dyr og trædyr og så er der 6 dyr. Men mit øjne stiger. Det var Rudolf, som var en ræv. Kender I den fra Rudolf? Rudolf med røde tud.
Jeg har så fået æren af at slutte du på holde stikoplæsninger af, og det vil jeg gøre med et brug af Piet Hein, der meget passende hedder Det sidste ord. Kunsten at få det sidste ord er enkelt som bare fanden. Trækket består i ikke at tage det næstsidste ord fra den anden. But this car is automatic. It's systematic. It's hydromatic. Why to breathe life
Det var